Astmaallergi Danmark har leveret dagens pollental siden tællingernes start i 1979. De daglige pollentællinger foregår blandt andet fra taget af DMI i København. Her står vi på taget af DMI i København, hvor Astmaallergi Danmark har sin ene pollenfælde. Den der er målestation for pollen for Danmark Øst. Det er vigtigt, at pollenfælden den står 15 meter over jorden, så den måler alle de pollen, der er i luften, og ikke bare pollen for de planter, der står lige ved siden af. Vi tømmer fælden hver dag kl. 1 i pollensæsonen. Det gør vi ved simpelthen at åbne fælden og tage en lille glasplade ud, som sidder nede i fælden. På den glasplade, der sidder der pollen fra et helt døgn. Inde i pollenfælden sidder der et lille ur, der drejer rundt. Uret er indstillet på pladen, så den langsomt bevæger sig opad. Den flytter sig med 2 mm i timen, det vil sige, at den i løbet af et døgn har bevæget sig 48 mm. Det betyder, at når vi tæller pollen og kigger på pladen i mikroskopet, så kan vi gå ind og se, hvornår på døgnet der har været flest pollen. Når vi har tømt pollenfælden, går vi tilbage på pollenkontoret med den lille glasplade. Den lægger vi i stinkskabet, hvor vi kommer gelatine med et rødt farvestof, fuxin, ud på pladen. Det gør vi for at gøre det lettere at se de mikroskopiske pollen på glaspladen. 5-10 minutter efter vi har kommet rødt farvestof på den lille glasplade med pollen, er vi klar til at gå i gang med selve pollentællingerne. Pollen er bittesmå, og de kan ikke ses med det blotte øje, så tællingen foregår i mikroskop. I mikroskopet deler vi en lille glasplade op i 12 forskellige felter, der styres elektronisk via et koordinatsystem, der er koblet til mikroskopet. Hver eneste pollen bliver noteret i et lille skema, og som hjælper til at holde styr på, hvor mange pollen der er på pladen, bruger vi en lille klikker. Det kræver tillæring at skelne det ene pollen fra det andet og de forskellige pollentyper. Her på skærmen har vi et klassisk hasselpollen. Det kan man se, fordi den har 3 porer. Og så har den en omke, der ligger her omme bag ved selve poren, som er en lille boble, der ligger her. Her er endnu en hasselpollen, og den viser lidt om, hvor svært det kan være at tælle en pollen. Fordi selvom vi har 2 hasselpollen, så kan de se meget forskellige ud. Den her hasselpollen er set fra siden. Den har stadigvæk 3 porer. 1, 2. Og så kan man svagt skimte den anden, som er om på bagsiden. Når vi er helt færdige med at tælle alle pollen, har vi et samlet pollental. Det går vi ind på computeren og taster ind med det samme. Det betyder, at du, lige så snart vi er færdige med at tælle pollen, kan finde det helt dugfriske pollental inde på Astmaallergi Danmarks hjemmeside, eller i Astmaallergi Danmarks pollenmail, eller du kan få det på Astmaallergi Danmarks pollen-app, så du altid har pollentallet lige ved hånden. Besøg astmaallergi.dk, hvis du vil vide mere om pollentallet og behandling af høfeber.